Hej vloggen. Velkommen i dag. Det er tirsdag, Peter. Klokken den er 1. Jeg sidder redigeret et sted. Jeg vågte faktisk tidligt, så jeg søvn igen. Jeg skal til at sidde og spille Counter-Strike mod Louise, der sidder inde i stuen på min bærbar. Er du klar til at dø? Det er sgu dig, der dør, mand. Så det skal vi spille Source nu. Hihi. Vi ses senere. Så har vi fået spillet noget CS, og jeg er totalt smert. Louise her jo. Du lå på sidste pladsen hele tiden. Det er lidt pinligt, at min kæreste er bedre til Counter-Strike end mig, så ja. Så, men nu er vi er Louise i gang med at lave møllehjul. Så er der fandme mad. Det har været klaret godt, det der. Jeg kan kun lige bande lidt på, er det? Men det er ikke sort endnu. Nej, det er ikke 2 sekunder fra at være kul sort, mand. Hold kæft, mand. Louise er gået kold. Nu, jeg går ind og redigerer imens. Så kan jeg lige så godt bruge tiden på at redigere. Det skal jeg alligevel i dag. Så er Louise stået vågnet op for de døde. Jeg har noget pant, jeg skal ned med. Og så skal vi lige have købt nogle pomfritter til aftensmagen. Og så er det egentlig sørt for det. Det er sgu da bunden først, det her. Louise, der er nogen, der skrev, du så sur ud i går. Jeg er aldrig nogensinde sur. Er du altid glad? Nej, det er jeg heller ikke. Jeg er ikke sur, og det var jeg heller ikke i går. Bare hun ser bare altid lidt deprimerende ud. Det er bare mit ansigt. Ja. Tag det eller lad være. Hvor kæft, hvor jeg er god til at kokke det her, var Louise? Du har taget meget. Ja, der er meget på. Kunne man ikke tage 2 gange? Nå, jeg vil hoppe i seng nu. Jeg håber, I er nødt til med. Vi ses i morgen. Jeg er fucking træt. Jeg har lige redigeret alle videoer, der er stået, så det bruger jeg det meste af aftenen på. Tak fordi I så med. Hej hej.